ikke noget bjørn. Ja, det er jeg klar. Det er målløs. Vi har i det røde hjørne, Mora Rossing, Skur AB. Og så møder i det blå hjørne, Victor Høvning. Ja, det er en uge 15 gang. Og da det er til blå, så bolster 3 gange halvanden minut. Jeg kan vise den, så er det dygtigt, ja. Det er også... Og vise nu i galopstrang. Kom så, Victor! Ikke for længe, Victor, vel? Bokser, kom, ind og væk. Ja. Bestemt. Ja, godt, Victor. Til side, til side. Godt, Victor. Kom så, Noah. Ikke vente. Den er skræftet nu, ja. Godt, Victor. Ja, det er bare højt. Det er 20 omgang i gang. Kom først, Victor. Ikke vente. Det er godt, så godt. Er det godt? Ja, så er det. Kan det? Diagonal nogle gange, Victor. Diagonal. Ja, så er det. Ja, drej rundt. Tag midten igen. Kom, så har du. Ja, sådan. Godt. Er I fri? Så Victor! Kom så, Noah! Kom så, Victor! Er det en omgang? Kort det der! Kort, Victor! Kort, så, Victor! Slå mad! Kom. Sprint væk og igen. Og der. Og der. Godt. Kom først, Noah. Husk jeres streger, drenge. Ja, det er godt. Kom først. Kom, Noah. Kom. Godt, Victor. Hold midten, Victor. Godt, Victor. Victor, det er med. Husk blad. Godt, Victor. Godt overblik. Thank you.
fri. Er det en omgang? Ja, det viste de her drenge, at man skal jo, fordi de opnåede begge så 29 point, og dermed de på.